Så står vi her på hul 1 på Falster Golfklub. Jeg vil forklare en lille smule om pre-shot rutinen, altså en førslagsrutine, en rutine, der er med til at gøre dig mere sikker, eller gøre, at du tror mere på det slag, du står overfor. Jeg oplever rigtig mange ude på banerne, når det er, at de har slået golfslaget, sige, og det er især, når de har slået et dårligt golfslag, sige, jeg vidste. Og det er altså, fordi man ikke har forberedt sig ordentligt til et golfslag. Det er meget vigtigt, at man i golf til hver enkelt slag har den her førslagsrutine, altså en rutine, hvor vi gør præcis det samme hver gang. Gør vi det, får vi en fornemmelse af at gøre de samme ting hver gang, jamen så føler vi os også sikre, og så tror vi på det slag, vi skal slå. Det første, man altid gør, det er, at man stiller sig bag ved bolden her, og kigger ud på golfbanen, eller ud på vores fairway her. Jeg har bestemt mig for, at jeg gerne vil slå mod et træ ude i enden derude, og det er det første, jeg lige står og visualiserer, hvor vil jeg gerne have bolden hen. Så tager jeg et par øvesving, får lige fornemmelsen af, hvordan skal slaget være. Står lige og arbejder på noget, jeg har gjort over på driving range tidligere. Så finder jeg et punkt foran bolden, der peger mod det træ, eller der ligger i retning af det træ, jeg skal slå på. Det første, jeg gør, det er, at jeg stiller slagfladen i den retning, jeg gerne vil have den. Så tager jeg gribet, venstre hånd, højre hånd. Så stiller jeg mine fødder parallelt med den linje, jeg gerne vil slå på. Og så tager jeg lige de her små waggles. Waggles altså, hvor man lige føler, at man er dejligt afslappet. Og så er jeg klar til slaget. Og så kan vi slå den derudad. Helt perfekt. Lige i retning af, hvor jeg gerne vil slå den. Den her førslagsrutine er med til at gøre, at jeg tror på, at nu slår jeg bolden i den retning, jeg gerne vil. Jeg har gjort mig klar til slaget og forberedt mig på den rigtige måde.